Til forsøget skal vi bruge en digital vægt, en Bunsenbrænder, en porcelænsdile, en diletrekant, en træfod og en diletang. Først skal dilen opvarmes i ca. 5 minutter for at komme af med spor af rester fra tidligere forsøg. Derefter skal den nedkøles i et par minutter. Før vi opvarmede dilen og vejede vi den, så det gør vi også nu for at tjekke, om der eventuelt er sket en ændring. Nu fyldes ca. 5 gram natriumhydrogenkarbonat i den nedkølede dile. Dilen sættes over Bunsenbrænderen, hvor den bliver i ca. 10-15 minutter. Tabel 1. Resultater. Før ophedningen vejede vi massen af diglen, som var på 11,092 gram. Derefter vejede vi massen af diglen og NaHCO2, som var på 18,552 gram. Vi trak så de 11,092 gram fra 18,552 og fik massen på NaHCO2, som var på 7,447 gram. Efter ophedningen vejede vi massen af dilen og stoffet, det nye stof X, som vejede nu 15,79 gram. De 15,79 gram skal vi have trukket massen af dilen fra, så vi har massen på stoffet alene. Det blev så massen af det målte stof X blev på 4,698 gram. Tabel 2. Natriumhydrogenkarbonat. Først har vi fundet molarmassen for NaHCO3 ved at finde grundstoffernes atommasser i det periodiske system og plusse dem sammen. I dette tilfælde er det 22,99 plus 1,008 plus 12,01 plus 4,8. Det giver altså en molarmasse i gram på 84,008 gram. Stofmængde i mol for NaHCO3. Dette har vi fundet ved at dele molarmassen, altså 84,008, med 4,698, som altså er massen i gram, som vi målte i tabel 1. Dette giver en stofmængde i mol på 0,08865. For at finde molarmassen lægges molarmasserne for de forskellige stoffer sammen, som f.eks. ved Na2O, hvor molarmassen for natrium er 22,99 ganges med 2, og derefter lægges til molarmassen for oxygen, som er 16. Dette giver en molarmasse på 61,98 mol. For at finde stofmængden skal man først og fremmest kigge på masseforholdet i reaktionsskemaet. Ved Na2O er masseforholdet 1:2, så stofmængden for natriumhydrogenkarbonat divideres med 2. Fejlkilder. Fejlkilder og usikkerheder kan være i at regne og måle forkert, at der kan have været rester fra andre stoffer i dilen, eller vi kan have varmet i for kort tid, så ikke alle biprodukter er fordampet.